Velkommen til Hyldegården. Vi er en institution med plads til 8 voksne med fysisk og psykisk funktionsnedsættelse. Bostedets omgivelser er tæt ved fjorden og skoven ud til åbne marker. Vores personalegruppe spænder bredt efter særlige kompetencer. Vi sikrer os løbende via efteruddannelser og kurser, at vores personalegruppe har kompetencer til at indfri de behov, vores beboere har brug for. Så fik du sgu strike igen. Vi tilbyder aktiviteter efter beboernes ønsker og behov, både indenfor og uden for Hyldegårdens fysiske rammer. Vi vægter trivsel, inklusion, kost, sundhed og bevægelse og prioriterer økologi meget højt. Vi bestræber os efter at skabe tætte relationer, hvor beboeren er i centrum. Vi arbejder ud fra en anerkendende pædagogik med udgangspunkt i den enkeltes ressourcer og kompetencer, hvor åbenhed og respekt er i centrum overfor beboeren. Vi har vægt på trivsel via sundhedsfremmende tiltag ud fra Sundhedsstyrelsens anbefalinger om fysisk aktivitet og ernæring. Vi inddrager i dagligdagen beboerne i de daglige gøremål og støtter dem i at indgå i sociale fællesskaber. Som en del af de daglige aktiviteter inddrages beboerne i pasning af dyr, indkøb og tilberedning af måltiderne. Det er med til at give dem ejerskab. Pædagogens rolle er at skabe rolige omgivelser, hvor beboeren trives og har mulighed for at fordybe og udfolde sig. Vi samarbejder med børnehaven Rødbeden. Vi tager beboerne med på skift hen i børnehaven for at lave mad med dem og til børnene. Jeg slasker. Jeg er ikke helt med på den opdækning, I laver nu. Spiser vi ikke suppe? Jo, vi gør. Man spiser da ikke suppe og flade tallerkener. Undskyld. Børnene kommer også på Hyldegården her ved 14. dag, hvor de sammen med beboerne og pædagogerne sørger for, at urtehaven er velplejet. Samarbejdet er godt for både børn og udviklingshæmmede, da de udviklingshæmmede føler, at de har et meningsfyldt job, hvor de kan se resultatet af deres anstrengelser med det samme. Det fremmer børnenes forståelse for den menneskelige forskellighed og accepten af de udviklingshæmmede. Samarbejdet skaber tættere relationer mellem områdets beboere. På Hyldegården flytter vi fokus fra sygdom til sundhed, og vi skaber tillid mellem os og beboerne. For os der gælder det om, at de føler sig set, hørt og anerkendt, således at de får en god indre sammenhæng. Det vil give dem livsmod og livsglæde. Og vi bestræber os på at skabe et godt stort fællesskab her på gården. Og vi arbejder ud fra principperne styrkelse af trivsel, sundhed, udvikling, læring og livskvalitet. På Hyldegården lægger vi vægt på bevægelsesglæde. Alle beboere, som ikke selv har mulighed for at bevæge sig fysisk, får tilpasset et individuelt forløb med vores idrætspædagog. Når man sidder i en kørestol, kan man have en understimuleret vestibulær sans, og derved have let ved at blive svimmel på køreture.
Musik er et redskab til at arbejde med kontakt, kommunikation og sansestimuli i pædagogisk sammenhæng. Musik bruger vi til at forbedre den udviklingshæmmedes udtryk og udfoldelsesmuligheder. Dermed styrker det sprogudviklingen og afkodning af det nonverbale sprog. Jeg er tilknyttet Hyldegården som ergoterapeut, og jeg står for alt rideundervisning og alt det praktiske omkring hestene. Vi har 4 heste ude på stedet, som alle kan bruges til handicapridning. Ridningens fysiske effekt, den bidrager til en bedre balance og en bedre kropsbevidsthed og øger muskelstyrken. Samtidig styrker det også koordinationsevnen og motorikken for beboerne. Det giver mulighed for, at borgerne er i stand til at komme omkring i naturen. Det kan være vanskeligt for gangbesværet og kørestolbrugere at komme omkring, så derfor kan det give en følelse af mobil frihed. Målet med handicapridningen, det er at give borgerne livskvalitet og vedligeholdelse af færdigheder ud fra deres ressourcer og behov. Nå, Ian. Hvad kan du rigtig godt lide at få tiden til at gå med i hverdagen? Gå på arbejde. Okay. Når du arbejder, hvad laver du så af ting og aktiviteter i dag om dagen? Svømning og ridning og bære boller om tirsdagen og gå tur. Ja. Hvad med at prøve at lave musik og kreative ting? Kun kreative ting. Okay. Hvad synes du om de ansatte? Er der nogle pædagoger, du er glad for? Ja. Er der nogen, som du godt kan lide at snakke med? Ja. Er der noget, hvor du skal afsted med de andre på bostedet, du glæder dig til, du snart skal med til? Ja. Hvad er det? Candice-fest. Skal du til en Candice-fest? Ja. Kan du lige snakke lidt om den Candice-fest? Det er, hvor man skal først spise, og så kommer Candice op, og så kan man vinde. Og så er der en tombola, og så sætter de nok også souvenirs. Okay. Og det er en fest, du skal til med alle de andre? Ja. Og pædagogerne er også med? Ja. Alle de andre ansatte? Jo. Er der så noget andet, du skal til senere, måske her til sommer, som du glæder dig helt vildt til? Sølund Festival. Kan du snakke lidt om Sølund Festival? Ja. Sølund Festival, det er en festival for handicappede, og der kommer mange mennesker. Og der skal vi alle sammen ud, alle på bostedet. Ja. Og det glæder du dig helt vildt til. Ja. Og du har været til Sølunds Festival mange år i stræk nu. Jo. Hvad er det allerbedste ved Sølunds Festival? Det er en god musik. Det er det gode musik. Det kan jeg også godt forstå. Synes du, I får noget godt at spise? Ja. Og I er selv med til at lave maden? Eller hjælpe med at lave maden? Ja. Kun nogle gange. Okay. Hvad er din livret igen? Burger. Har I fået det for nylig? Det er et stykke tid siden. Så det skal I snart have igen. Ja. Det synes jeg også er en god idé. Ja. Får I nogensinde lov til selv at bestemme, hvad I vil lave, eller komme med nogle idéer til, hvad I skal lave af ting? Og Vi må gerne være med selv og bestemme, hvad vi laver. har I prøvet at være på nogle ture, hvor I har fundet på noget selv? Ja. Men I har været i biografen? Jo, det har jeg. Ja. Hvor langt er det, du har boet her? Næsten et halvt år. Og du er glad for at bo her på stedet, ikke? Jo. Hvis du nu skulle vælge, at der skulle bygges noget nyt ude på bostedet igen, hvad kunne du så rigtig godt tænke dig, vi lavede til dig?
En diskotek. Et diskotek? Ja. Hvorfor lige et diskotek? Fordi så er der noget god musik. Og så kan du komme ud og danse. Du kan godt lide at danse. Ja. Hvor er det sidste sted, du har været på udflugt, Ian? Anders FC. Der var det inde at se fodboldkamp. Hvem var det, der skulle spille der? Det var Sønderjysk. Var det en god kamp? Ja. Synes du? Ikke det hele. Hvordan endte kampen? 1-1. Og hvad var det, der skete til allersidst i kampen, Ian? Det var, at FC Nordsjælland lige scorede. FC Nordsjælland? Nej, Sønderjysk lige scorede. Nå, okay. Du har købt ind i Randers FC-shoppen, Ian. Kan du sige, hvad det er? En musemåtte. En musemåtte. Og hvad fik du med gratis? Vi vil skabe et godt samarbejde mellem pædagoger, beboere og de pårørende. Det er med til at skabe optimal trivsel og læring for beboeren, og vi har derfor fokus på at have en god kommunikation, refleksion og forståelse for hinanden. Inden beboeren flytter ind på bostedet, holder vi et møde med beboeren og de pårørende, hvor vi snakker om, hvilke forventninger vi har til hinanden. De pårørende kan også være med, når vi en gang om året udarbejder en handleplan for beboeren. På Hyldegården har vi etableret et råd for beboerne og deres pårørende. Her sidder repræsentanter fra beboernes familie eller andre nære relationer, hvor formålet er at repræsentere beboerne således, at den daglige drift bedst muligt tilgodeser deres ønsker og behov. Rådets primære arbejdsområder er blandt andet at styrke dialogen mellem ledelsen og beboerne og deres pårørende og medvirke ved fastlæggelse af retningslinjerne for dagligdagen. Der er valg til rådet i september-oktober måned, og rådet sidder for 4 år ad gangen. På Hyldegården prioriterer vi beboernes medbestemmelsesret, og det er derfor vigtigt, at rådet er deres talerør. På Hyldegården arbejder vi ud fra de politiske bestemmelser i serviceloven og med særlig fokus på livsglæde og livskvalitet. Hvis du elsker udelivet, sætter pris på det gode hjemmelavede måltid, som tilmed er økologisk. Hvis du vil være herre i eget liv og gerne vil have mulighed for at dyrke din interesse i de mest fantastiske omgivelser, skal du vælge Hyldegården. Vi takker for din interesse, og vi glæder os til at byde dig velkommen her hos os.